En landskendt tidligere politikers foredragsturné om frimurerorden vakte vores nysgerrighed. Hvad sker der hos murerne, og hvad sker der bag murerne i de sønderjyske loger? I Sønderland har vi i de største byer loge. I Sønderborg i Hermans Banksgade og på Haderslevvej i Åbenrå. Sønderborg Lokal TV besøger frimurerlogen i Åbenrå. De har åbent hus. Hvis man googler den danske frimurerorden, står der et sted. Det er vigtigt at understrege, at alt det, der sker i frimurerlogen, kun har mening, hvis det forfølger i hverdagen. Frimureri er et arbejde med sig selv for at gavne andre. Det hører vi nu fra to logebrødres egen mund. Tak fordi vi måtte komme til logen her på Haderslevvej. Det hedder Sankt Nikolaus. Ja, og Nikolaus, det er en skytshelgen for de søfarende. Ja. Vi har et hus her på toppen af en bakke, og på et eller andet tidspunkt, da man starter her, der har man haft en fin udsigt. Ja, ja. Det har man. Og det kan vi måske komme ind på senere, om det stadigvæk er udsigt og udsyn her fra logen. Mm. Men jeg vil gerne have, at du starter med at fortælle lidt om den historien. Helt tilbage til begyndelsen. Ja, jamen, lidt kort. Lidt kort. Kan man gøre det? Ja, det kan man godt. Ja. I 1717 er der nogle loger, der slår sig sammen i England, og på den måde bliver der skabt en stor loge, og dermed kan man sige, der fødes frimureriet. Hvad der været før det, det ved vi ikke rigtigt. Vi har ikke noget dokumentation for. Så det er ligesom der, vi starter op. Men der har været noget før. Der har været noget før, for ellers er der ikke fire, der kan gå sammen. Nej. For cirka 300 år siden, der overgik man i Danmark og i Nordtyskland til det, man kalder det svenske system, ratificeret system og svenske system, som vi lever efter i dag. Sankt Nikolaus her er jo etableret i den 14. oktober 1899 og var tysk loge under tysk provinciale og blev genforenet med Danmark under den danske stormester i 1921 og har været det lige siden. Ja. Den bygning, vi sidder i her, den er jo en gammel restauration, der hedder Sanssouci. Da den lå her som restauration, lå den uden for byen. Ja. Men nu ligger vi jo så midt i byen. Ja, det kan man sige. Så udsigt og udsigt, vi har en god udsigt stadigvæk, ja. Men den har jo ændret sig, det har den. Ja, men udsyn. Eller udsyn har vi også, ja. Det har I udsyn. Ja. Ja. Det kan man også tage lidt som med gode øjne omkring udsyn. Hvad er det for noget, ikke? Ja. Er det noget, I arbejder med her? Det er det også, ja. Ja. Men når du nu siger stormester, hvis man skal, så det er inden for en speciel terminologi, logeterminologi, stormester, hvad svarer det til, sådan, hvis man siger det værtslige system? I værtssystem, så er han jo en koncerndirektør. Ja. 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 Det er ham, der har råderet over de danske loger under frimurerorden. Ja. Men der er ikke noget sådan et traditionelt koncern, Mærsk Mc-Kinney Møller, nej, over nej, det her, fordi nej. Det er... For alle. Førhen, der var det jo sådan lavsbestemt, ikke? Jo, førhen, i dag, ja, der er det. Ja. Førhen, der var det samfundsbestemt, hvor du var henne på samfundsstigen. Men det er det ikke i dag. I dag spænder det bredt med vores medlemmer, også her i Nikolaus. Sankt Nikolaus, det spænder bredt fra mekanikeren til direktøren. Så alle samfundslag er repræsenteret her i Lusen. Ja. Og aldersmæssigt? Aldersmæssigt, der ligger vi fra 28 år til 90. Ja. Så kommer vi lidt ind på, hvad kan man sige, logen her. Hvor mange medlemmer er der? Vi har 144 medlemmer. Ja, og der er et eller andet med, der er loft på, ikke? Ja, vi kan også kun optage et vis antal om året, grundet de aftener, vi nu har. Vores loge, og det har noget med eller hvad? Nej, det har noget at gøre med, hvornår vi starter, og hvilke grader vi har. Men det er optaget i første grad. Og det betyder, at vi har x antal første grad aftener til rådighed. Ja, det kommer vi nærmere ind på, det der med graderne, for det vil jeg snakke med dine kollega om her siden af. Ja, logekollega. Ja. Eller logebruder, ikke? Logebruder, ja. Men det er afhængigt af, hvor mange der er plads til, hvor mange der er gået videre fra. Man forestiller sig, at man tager en grad, og så hopper man ud, og så hopper man ind igen, og på den måde. Nej. Og så går der nogle år, man får børn, og så har man tid igen, og så kommer man ind. Det vi lægger meget vægt på, det er, at det skal være en livsindstilling at være medlem. Og det skal være for livet. Man kan godt stå stille i en grad, fordi man måske har travlt arbejdsmæssigt, eller familiemæssigt, eller børn, eller andet. Og så komme igen, men man forbliver medlem. Og så har man stadigvæk adgang, når man har lyst til at komme. Man har ikke mødepligt, man har møderet. Ja.
Det lyder som en moderne, hvad kan man sige, tilpasning til moderne tider. Ja, jo, det er det nok, ja. Du er vel også en del af de moderne tider, selvom det er du også, er logebruder, ikke? Jo, det er jeg. Men jeg har ikke kendt til andet i logen, at vi har møderet og ikke mødepligt. Ja. Men du kan jo også komme i en situation, hvor det kræver, at du er hjemme og tager over eller gør et eller andet. Så det er ikke, der er ikke noget forkert i, at man siger, at jeg holder en pause, for jeg har en udfordring. Det er ikke noget forkert i, fordi jeg får det ud af det, jeg investerer i det. Og da jeg har hele livet til det, så er der også plads til, at der kan være pauser. Ja. Og det, der er vigtigt, det er jo, at man passer sine forpligtelser, det vil sige sin familie og sit arbejde. Ja. Det er ret disciplineret, ikke? Ja, det er det. Det er ikke sådan andre, der forlanger den disciplin, men du skal helst få den indefra. Det er en selvdisciplin, du kan få hjælp til i forhold til at være logebruder. Ja. Er det sådan, jeg ved ikke, hvordan du skal... Det kommer på, hvordan du tolker og får hjælp til. Det er jo dig selv, der sætter grænsen. Ja. Og som logebruder kan man vel... søge og få det fundament, der gør, at man godt kan træffe den beslutning. Jeg tænkte heller ikke, at der står en og hjælper. Nej. Men at systemet som sådan er gearet til, at man kan vokse. Ja. Er det ikke det? Det er jo selvudvikling, vi snakker om. Ja. Så vi skulle... Der behøver ikke at være en coach i sig selv, fordi selve systemet er coaching. Mm. Ja. Så det er for lige at gøre det lidt moderne, fordi vi vil gerne væk fra... myter og hemmelighedskrammeri og sådan noget. Så det er en moderne form for selvudvikling. Det er en moderne form for selvudvikling. Ja. Absolut. Absolut. Ja. Der mangler bare lige en bog. Ja, det gør der. Der afslører, eller ikke afslører, men som åbner for alt det mystiske og fantastiske, som I begge to faktisk udstråler, at I er meget optaget af det. Mm-hmm. Men jeg ved ikke, om du er blevet medlem her i... 2001. Det er sådan 16 år siden, ikke? Hvad var overvejelserne der, da du sagde ja til det? Jeg behøver ikke at høre de nærmere omstændigheder. Men hvad gjorde du af overvejelser, da du fik det tilbud og være med? Det var en timbredt fest. Det er? Det var en timbredt fest, hvor jeg havde en rigtig, rigtig god snak med en af dem, der var med til festen. Ja. Og så viste sig, at han var medlem af Frimurerordenen, og så spurgte han mig ikke, det var noget for mig. Og hvor jeg måske sådan ud fra de fordomme, som mange har, måske sådan umiddelbart var skeptisk. Men så fik min snak om, hvad det indebar, og så blev jeg medlem. Og det må jeg så sige, måske nok er noget af det bedste, jeg har sagt ja til. Jeg har været utrolig glad for det. Ja. Og er det absolut stadigvæk. Ja. Der er jo mange ritualer, og der er mange, mange ting, som vi ikke kan komme nærmere ind på, som er en del af det. Fordi det er jo lidt et selvudviklingsprojekt. Altså hvis man skal bruge en moderne term, ikke? Gør så overvejelser om, hvor man står i livet, ja. Ja. Jeg har til det her 10. grad, som er for de fleste der, hvor man slutter. Og så har man fået æren af at bære den her ring, broderskabsringen, ikke? Ja. Kalder man den bestemt? Det er en loseringen. Det er en loseringen, ja. Ja, okay. Men når jeg nu siger, har du været spejder som barn? Det har jeg, ja. Er der noget, som fra den tid, som du måske kan genfinde i noget af det, der foregår her? Det er duelighed på en anden måde, ikke? Jeg har ikke set det sådan. Det er duelighed på en anden måde, ikke? Jo, det kan du som godt sige, men man siger, men livsgrundlag, livsholdning, kan man sige, det man ligesom står for som spejder, og det man står for som frimurerbror, det er ikke forskelligt fra hinanden. Det er ikke forskelligt fra hinanden? Nej, det er det ikke. Nej. Jeg har også set inde i jeres spisesal derinde, kalder I det spisesal? Ja. Ja, der har I et stort billede af nadveren, og det har jeg lidt imponeret af, og flankeret af en hel del moderne kunst. Ja. Kan du fortælle lidt om det, hvad kan man sige, symbolværdien i det billede med nadveren og så i de andre billeder for eksempel? Nadverbilledet giver jo næsten sig selv, og at det hænger i en spisesal er jo ikke helt tilfældigt, men det er rigtigt, vi har meget anden kunst hængende i logen. Ja. Vi har sat sig en del på at have kunst, og primært er kunstnere, som dækker det område, som Losen dækker, altså sådan stort set område. Det er en lokal kunstner, der har været med her. Det er lokal kunstner, der har lavet de billeder. Kan du fortælle, hvem det er? Ole Prip Hansen har lavet billeder, Nikolaus Weding har lavet billeder. Ja, det kan man godt se fra det der. Og Hans Falk, som øver selv er Losebror. Ja, og man kan også se, der er religiøse undertoner i, selv de moderne. Det er moderne. Det er der jo de meget moderne kunst, ikke? Kan man godt sige. Ja, men det synes jeg er meget fint. Jamen, så vender jeg lige tilbage til dig.
Hans, fordi der synes, der var noget, som du egentlig gerne ville bidrage lidt med, og det var noget med den der selvopbygnings eller selvindsigtsdelen af det. Ja. Jamen, altså, hvis vi sådan kort måske skal beskrive lidt, så kan man sige, at det er jo et mental fitnesscenter, vi har mulighed for at komme i en gang om ugen. Det er et sted, hvor vi får mulighed for at reflektere over os selv. Vi får mulighed for at reflektere over, hvem vi er som mennesker, hvem vi måske skal blive eller bør være. Og så også reflektere over, hvordan kommer vi derhen. Og det er for mig nok det, som frimureriet hjælper rigtig meget til. Det der med at bygge en katedral på den overskydende areal herude bagved, som vi snakkede om her i pausen. Ja. Det er en meget sjov idé, ikke? Jo. Fordi når 540 mennesker, de har så mange ressourcer og er selvudviklet, og jeg ved ikke hvad, har alle mulige forskellige erhverv, så må de kunne løfte en stor opgave her. Men det er ikke det, der er meningen med det. Det er ikke det, der er meningen med det, nej. Det er vores egen personlige plan. Vi skal arbejde med. Ja, men I har også lidt udadvendt virksomhed, ikke? Det har vi. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Ja, altså vi hjælper jo gerne de nødstedte eller nødlidte, eller dem, som ikke er så bemidlet. Men vi gør det gerne sådan lidt i det skjulte. Ja, hvorfor? Så, hvorfor det? Hvad er det, I tænker der? Det vi tænker, det er, det er vigtigt at hjælpe, men knap så vigtigt at vide, at det er os, der hjælper. Ja. Hjælpen er vigtigere end reklamen, hvor vi har hjulpet. Men nu kan man jo så sige, at i dag, der står alle hjælpeorganisationer i kø for at dele julekurer ud. Og det kan også godt være en gruppe mennesker, som er ydmyge og ikke vil udstille deres, hvad kan man sige, behov for nød hjælp. Ja. Og det er der, I kommer ind. Det er der, vi kommer ind. Og derfor bruger vi også personer i de kredse, som har kendskab til de her mennesker. Og på den måde, så har de en indgang til dem, som gør, at de ikke måske føler, at de taber ansigt, når de får hjælp. Ja. Det kan jeg godt forstå, det synes jeg er meget smukt. Men hvordan får I forbindelse med dem? Fordi det er ikke sådan noget, der er almindeligt kendt i Aabenraa. Nej, men fordi vi er 144 medlemmer, så kender vi alle sammen nogen, som kender nogen, der har arbejdet med de her ting. Og den vej igennem, så skaber vi kontakterne. Ja, okay. Det er noget et bevidst arbejde, det er, laver. Det er et bevidst arbejde. Et bevidst arbejde. Ja. Kan du nævne nogle andre eksempler på? Ja, vi uddeler hver jul til en vis sum penge til nogle foreninger, som laver et specielt socialt formål. Der er flere forskellige, der har modtaget. Det er også det hemmeligt? Det vil vi helst ikke fortælle, for okay. Det er ikke vigtigt, at vi giver. Nej. Det, der er vigtigt, er, at der er nogen, der får en glæde af de penge. Ja, men det er godt, han selvfølgelig. Fordi, altså, nu skal man jo ikke tro, at losen det er det eneste. Det er de saliggørende. Det kan man måske godt sige, at det er saliggørende, men det er ikke det eneste, fordi I er jo også forældre og bedsteforældre og engageret i mange andre ting. Kan du nævne to ting, som du er eller som du har været meget optaget af inden, eller imens du har været loge? Ja, men det har jo været fitness, har været en af dem, og så har der jo været noget med noget festival også, som jeg stadigvæk er aktiv i. Som også tager en del tid. Så det her er jo kun en del af alt det andet, vi gør. Ja, det er fritidslivet. Det er fritidslivet. Ikke? Fritidslivet, ikke? Vi har jo medlemmer, som også har cyklet med Rynkeby og så videre, så vi har nogle, alle er aktive på andre områder. Pas sikkert. Vinterbader. Og ja, også vinterbader. Ja, maratonløber og så videre, Ja. Skolebestyrelser og alle de her ting. Så det her er jo kun en del af fritiden. Ja, og det vil jeg også lige høre dig. Er der en anden del af din fritid, som du vil afsløre for os? Som... Ja, det er ikke på hemmelig. Jeg er meget ivrig frimærkesamler. Ja. Og jeg har spillet revy, og som du siger, alt muligt andet foreningsliv og så videre, som vel rigtig, rigtig mange danskere har taget del i. Ja, så man skal ikke tro, at der er sådan noget særligt aura omkring jer. At man kan faktisk slet ikke, man kan ikke se det på jer. Nej. Når I kommer ud blandt. Forhåbentlig ikke. Ja, og... Forhåbentlig ikke. Nej. Men man skulle gerne kunne mærke på os. Ja. Måske. Ja. Så var der lige en lille ting her. Kan jeg blive medlem? Desværre, der optages ikke kvinder i ordet. Jeg tror ellers, jeg kunne lige passe ind her. Ja. Ja, vi beklager. Og det er ikke noget, der står overfor altså diskussion til diskussion på noget som helst tidspunkt. Det er vores store mester, der træffer den afgørelse. Så det, den kender vi ikke til, hvis der er ikke noget på banen lige nu. Der er ikke noget på banen. Det er ikke, vi har hørt. Jeg ser frem til, at det måske bliver åbnet på et eller andet tidspunkt, at kunne lave en dameafdeling af frimurerne.
Jeg kan i hvert fald se, at I har en meget fin symbolik i den figur, der er her ved indgangen. I har da også kvinderne i tankerne en gang imellem. Det har vi hele tiden. Bestemt. Ja. Bestemt. Det er en afsvedingskultur, du tænker på. Jo, det er det. Ja. Ja. Der er jo lavet dametoiletter. Og dametoiletterne, ja. Selvfølgelig. Ja. Vi har da også forskellige arrangementer med damer her i huset, selvfølgelig. Ja. Det er også meget vigtigt. Jo. Ja. Bag enhver mand med succes, sagde man jo for 50 år siden, stod en voksen kvinde. Ikke? Vi skal jo huske, vi skal også have fri til at komme. Og det skal vi jo have af damerne. Ja. Så derfor er damerne jo også en eller anden... Kvinderne, ja. Kvinderne, ja. De er jo også en del af det her for mændens vedkommende. Ja. Det kunne have været sjovt, hvis jeg kunne have snakket med en kone, men det kan jeg ikke. Der er ikke kommet nogen, desværre. Selv der er åben for alle i dag. Der er åben for alle i dag. Det er ikke kun mænd. Nej, der er åben for alle i dag. Ja. Tak skal I have. Tusind tak. Selv tak. Tak, Rüdiger, fordi at jeg lige kan få en snak med dig. Jamen, nu har du sagtens stået og snakket her udenfor en hel time, han har sagt, og du trænger. Så jeg kender min metier og min by. Ja, det gør du. Ja, det gør. Ja. Okay, men du er født og opvokset her i Sønderjylland? Ja, jeg er født hjemme på Dimen, nummer 1. Ja. Du har haft en karriere inden for forsvaret, ja, og flyvåben, har været fra flyvåben og NATO. Og nu har du så kommet her til Aabenraa, ja, og man ser dig i bybilledet, ja, det er sådan inden for de sidste 16, 17, 18 år, ja, at man man kan møde dig alle vejen på. Nu er du så kommet herop til logen. Ja. Hvad har foranledet dig til at gøre det? Jeg har for det første, fordi det stod vi og talte om derude, ja, på billedgalleriet, ja, i entréen. Ja. Der kiggede vi lige på det med en her fra Lovsen, som jeg talte med, og så siger han, siger, at du kan bare kigge rundt og alt det der. Og så ser jeg jo, der er en hel del, som jeg kender af dem, der er med i Lovsen. Og jeg nævnte også navnet, og så siger han, jamen det er rigtigt. Ja. Altså, Men var du til foredrag på biblioteket også? Ja, det var det jeg synes også. Jeg nok, jeg så dig. Der var jeg også, ja. Det er rigtigt. Ja. Det var et foredrag med Peter Duetoft. Ja, Duetoft, det er rigtigt. Peter Duetoft, ja. Var det så det, der satte gang i den, at du kunne tænke dig at komme herop? Jamen altså, for det første er det jo opportun for mig, fordi når jeg skal hjem, så kører jeg lige forbi Haderslevvej, og det passer lige med tidspunktet, hvad det er. Så jeg tænkte, jeg svinger der lige ind og hører, hvad er. Ja, hvad er det for noget? Du har bare bevaret din nysgerrighed, ja, kan man sige. Ja, det kan man godt sige. Ja, så lad til nysgerrighed. Det er ikke sådan, at du står på vej ind i logen? Nej, egentlig ikke. Nej, ikke. Nej. Det er nysgerrighed, ja. Og der stod jo åbent hus, eller hvad der nu stod ved. Altså, alle kunne. Ved jo selv, der brochuren lå jo ude, sådan en stak, ikke? Og der var mange, der tog en af bunken, og det gjorde jeg også. Ja, ja. Og så passede det lige der, så tænkte jeg, det er jo ikke langt herfra os op til lige, men det er jo... Det kan også være, der er en kop kaffe til dig her bagefter. Nå, jamen, det ved man ikke. Nej. Jeg ved ikke, hvor længe de har åbent hus. Nej, det ved jeg. Det er vist fra 19 til 21, tror jeg. Ja, det startede klokken 19. At du kan være med på en kop kaffe derhjemme ved bordet. Jamen, nu ser vi. Men tak fordi, at vi lige måtte høre, jamen, det må hvorfor I meget, du har fundet herop. Ja, ja. Tak skal du have.